er Anonymous med en vigtig meddelelse til det danske folk. Borgere i Danmark, I er truet på eksistensgrundlag og uden garanti for jeres retssikkerhed. Vi har set grundlovsbrud i form af forsørgerpligten, som har splittet tusindvis af familier af og bragt dem i økonomisk ruin. Vi har set social dumpning i kommunalprojekter, som gratis arbejdskraft med offentlig tilskud i røven, som er en større trussel mod overenskomstmæssig løn end billig arbejdskraft udefra. Vi har set Børnefabrikken Danmark overtræde menneskerettigheder og børnekonventioner. Tusindvis af børnefjernelser er set i Danmark. Vi har set politikere tale miljø, men tager ikke afstand fra fracking, bedre kendt som skifergasboring. Vi har set politikere snakke velfærd, deres egen velfærd, mens den syge, den svage, den fremmede og den arbejdsløse på overførselsindkomst har mærket en hets i spørgsmålet om millioner, mens man ikke vil tale om skattely og ulovlig krigsførelse for milliarder. Absolut Anonymous er træt af næser, ministerrokader og anden løgn og kæmper for en ændring af grundlovens paragraf 56, hvor en politiker skal stå til ansvar for sine gerninger og ikke udelukkende på sin overbevisning. Dette gælder også en fjernelse af monarkiet. Vis din foragt. Brænd dit valgkort foran dit rådhus i din by. Ingen mandat til korrupte politikere. We are anonymous. We do not forget. We do not forgive. Respect us.